Ja, vi indhentede et tilbud for 6-7 sejlmager, hvor vi havde lavet en kort beskrivelse af de sejl, vi kunne tænke os. Og i den proces, der lærte vi sådan set, at det var ikke så nemt. Og sejlmagerne svarede vidt forskelligt. Og så konstaterede jeg ret hurtigt, at Quantum Sejler, via de havde det her samarbejde internationalt, og der havde de sådan en særlig markedsstilling, hvor de så havde nogle gode produkter. Jeg ville gerne have en hul fug, så vi kunne sejle med et stort overlap mellem Fug og Genua. Og det rådgav Jan om, hvordan man lavede, og det lavede han faktisk i første forsøg. Og det er faktisk ret svært at lave en hul fug. Vi valgte også at få både en Max Spieler for at sejle med om tirsdagen til vores aftenmatch-sejladser. Og sammen vi købte sådan en Cove Zero, altså en genakker. Den skærende genakker, for det vores primære sejl er en fug, og når man slækker op i en fug i lidt tyndt vejr, eller ikke så meget vind, så kan man ligesom have behov for noget mere sejl. Og der valgte vi sådan en genakker, hvor man kan skære meget. Og det var faktisk rigtig godt. Den er rigtig nem at sejle og et rigtig godt sejl. Vi fik meget sejl for pengene, ganske enkelt. Samtidig fik en rigtig god behandling. Og det efterfølgende også viser, at vi har fået en god service, hvor de har været behjælpelige med alt muligt at stille rigtigt og fortælle om, hvordan man gør sådan nogle ting.